Vi skal i dag snakke om mediebegrebets historie i kommunikationsteori med særligt fokus på Meyerowitz. Det her kommer til at blive en meget længere video, som jeg kunne forestille mig, og den kommer nok også til at blive rigtig kedelig. Så hold lige det i mente. Det overordnede spørgsmål, som den er relevant til, det er at redegøre for Meyerowitz' tanker om forholdet mellem en historisk epokes medie og dens kultur. Du kan i din fremstilling komme med eksempler på historiske udviklinger og eller eksempler fra nutiden. Men, I kender mig, jeg kommer bare til at snakke om alt historie, som jeg overhovedet kan fange. Så det bliver meget tungt, så vær lige over med mig i dag. Det kommer nok til at tage lidt tid der. Vi kommer i dag til at snakke om 4 tekster. Det her det er ikke i rækkefølge, men det er de 4, vi kommer til at snakke om i dag. Før jeg begynder helt med teksterne, så tager vi lige en oversigt fra sidste gang. Så vi lærte om 4 typer af crosstalk, hvor det var mediated, parallel, collective og dual. Hvis I husker mediated, så var det den, hvor det var, at når der var en i den her dyad, som det var, der havde en telefon, og den telefon så vibrerede, så ville den her ene medlem, som der ikke var på telefonen, blive en single, som man ikke har lyst til. Så er der også parallel mediated, hvilket der sådan betyder, at selvom den ene person stadig er på sin telefon, interagerer de stadig med det andet medlem af dyaden. Så på en eller anden måde interagerer de med 2 ting på samme tidspunkt, hvis man kan sige det sådan. Så er der collective mediated crosstalk, og det skal vi forstå som, at man både lader begge dyader, de interagerer med den her telefon på samme tidspunkt, imens de også interagerer med hinanden, så det skaber lidt en slags triangel, eller ja sådan. Så er der også dual front, hvor det er, at den ene part kommer op på telefonen, og så vil den anden ikke være single, så de tager også bare telefonen frem. Det kom jo så ud fra nogle idéer. Det her, det var Humphrey og Hardeman, som det var, der havde skrevet de her tekster. Og originalt i tiden, så var det caller hegemony, som der skulle forstås som, at man ikke kunne se, hvem der var, der ringede til en, og man heller ikke kunne se, hvad det var, at samtalen skulle omhandle sig om. Så man var i lidt den her forvirring, så at sige. Det var så blevet udviklet her i 2017 til noget lidt nyere, som vi kalder for notification hegemony, som primært fungerer lidt som det samme. Dog er der lidt mere kontrol den her gang, hvis det selvfølgelig ikke er med skjult nummer. Nu kan du hurtigt bare kigge på din telefon, se om der er en notifikation. Du kan mærke, om der er en notifikation, du kan se, om der ringer. Og du ved selvfølgelig ikke, hvad notifikationen er, når den vibrerer eller bipper, eller hvad den gør. Og det er så derfor, man stadig kigger. Og fordi man stadig er i tvivl om, hvordan man lige har fået en besked angående. Så snakker vi også om 6 arketyper for kommunikation. Og det var delt op i 2, hvor det var synkron og asynkron. Det vil vi faktisk også snakke om lidt senere i dag, så jeg tænker lige, at vi undlader den for nu. Sammen med kommunikationsformer. Bare husk, at der er en til en, en til mange og mange til mange. Den første tekst, som vi skal snakke om i dag, det er 3 paradigmer i medieforskning. Så når vi snakker om medieforskning, så er der nogle implicite opfattelser. Og selvom der er teorier og måder at forstå ting på, så vil der altid være en forskellig måde at forstå de her begreber på, og forskellige måder det er, du kan analysere et medie på. Du kan for eksempel snakke om retorik eller diskurs osv., som der så også har nogle analytiske konsekvenser om, hvad det er, du kan konkludere. Og ja, det vil så sige, at den her begrebslige afklaring for forskning kan kommunikere med hinanden og undgå misforståelser. Det er så det, de her 3 paradigmer, de prøver at ordne. Og de her paradigmer, de har så også nogle metaforer, og en metafor meget hurtigt, det er en billedlig forestilling, som er vejledende for tanke og handling, som ikke nødvendigvis er neutrale. De kan godt blive brugt nedladende. Det har vi set i 2. verdenskrig. Man kan sige, at man får kraft i ørerne af at høre på noget, eller noget deromkring. Så det er ikke noget, der nødvendigvis er neutrale. Det er meget
farvet og kan påvirke en generel diskurs. Og det er derfor, at der er 3 metaforer for medier, hvor vi har kanal, sprog og miljø, og vi starter ved kanal. Så medie som kanal. Medie som kanals fokus er mediets indhold og dets virkning eller effekt, hvor det er medier et middel, der kan bruges til at overføre et budskab. Og det er et budskab, der gennem en kanal transmitteres ud til brugeren, som dermed kan reflekteres over fra brugeren. Så her der kigger vi altså ikke på, hvilket medie vi er i. Vi kigger bare på mediet som en mulighed for at kunne transferere information. Så styrkerne ved den her metafor, det er, at den er simpel. Den er generelt også uafhængig af tid og rum. Altså du kan altid se noget fra en kanal på et eller andet vilkårligt tidspunkt. Dog så er der jo så også de her svagheder med troværdighed. Og de fleste folk, de vil nok bare blindt stole på, hvad der kommer i tv, og hvad der kommer på TV2 eller DR, fordi at det forventer vi er sandt, det de siger. Og så også når vi snakker om DR og TV2, så kan forandring af mediet også godt påvirke, hvordan det er, beskeden bliver fremført. Det er så ikke helt det, vi kigger på i mediet som kanal, men det er bare en af svaghederne, som det er, at den ikke tager højde for. Metaforen her er så transmission, fordi at det den kigger på, det er jo, hvordan det er, at information gennem transmission får en virkning, eller hvordan det er, det overfører et budskab til en bruger, eller faktisk en modtager. Det næste, det er medier som sprog, hvor at fokuset det er på, at mediet fungerer som en udtryksform, eller en form bare generelt. Og medier som sprog, det fokuserer på den måde, man manipulerer modtageren via de grammatiske valg. Ikke nødvendigvis kun grammatiske valg, men det er i hvert fald en af de måder, den måde der man kan ledsage og holde sin modtager i hånden, når det er, de taler. Og her er der særlig opmærksomhed på de elementer, som er karakteristiske for bestemte typer af medier. Altså, her der vil vi kigge på layout, og vi vil også gerne kigge på den måde, som det er, at mediet bliver udtrykket på, og det er derfor, det er medie som udtryksform. Så vi kigger på, hvordan det er, at de her ting, de påvirker modtageren. Så det er ikke kun grammatiske valg, jeg ved ikke, hvorfor jeg har skrevet det. Så styrkerne, det er, at man her godt kan vinkle budskab og indhold på en måde, som det er, at den her afsender ønsker. Så en storyline kan vinkle, så den kan blive lavet på en specifik måde, som det er, at afsenderen ønsker. For eksempel hvis jeg nu har nogle kameravinkler, som det er, jeg føler vil være ideelle for en film, som det er, der skal kunne fremme mit budskab, så er det kan i hvert fald være med sådan nogle subtile ting, som der kan hjælpe, når der vi snakker om medier. Svaghederne er så, at ligesom med så som kanal, så kan du ikke helt kigge på et grammatisk valg eller en besked, uden også at kigge på indholdet som en helhed. Jeg kan jo ikke sidde og snakke om, hvordan det er, at et budskab bliver fremført, uden at fortælle om budskabet. Der mangler lidt den her, det her mellemled, når det er. Og metaforen her, det er så grammatik. Selvfølgelig ikke kun grammatik, men måske virkemidler vil måske være et lidt mere passende ord. Den sidste, det er medier som miljø. Og her er fokuset på det enkelte medies relativt stabile karakteristika, hvor der er særlig opmærksomhed på, hvordan et medie skaber en særlig social sammenhæng. Og det kan vi så kigge på 2 niveauer, både på mikroniveau og på makroniveau. Hvor det er, at på mikroniveau, der kigger man på, hvorfor valgte du det her medie, eller medium, frem for et andet i en situation. Og hvad er det, der passer bedst til din nuværende situation. Skal det her skrives til mine venner på Messenger, eller skal det skrives på Snapchat, eller whatever. På makroniveau, der kigger man på før- og efterpressen, og tv og internet, de større sociale effekter af det udbredte brug af et medie. Så man kan både kigge på, hvordan blev diskursen beskrevet i en trykspresse, i modsætning til måske et sladderblad på internettet. Metaforen her, det er så lidt sjovt skrevet, men
det er sådan en metafor for ligesom at beskrive naturlige omgivelser som miljø. Altså som om mediet, det er et virkeligt sted, der har et miljø, der har toner og temperaturer og regnvejr for eksempel. Så generelt, når vi snakker om de tre paradigmer, så skifter de også, ligesom vi også historisk set har ændret vores syn på verden, dengang der er nogen, der troede, at jorden var i centrum af galaksen. Og ligesom jeg også har nævnt, så eksisterer paradigmer samtidig. Du kan jo ikke analysere, den ene uden at bruge den anden, som vi også så med medie som sprog. Og det er faktisk det samme som transmission og ritual, som jeg ikke har gået så meget i dybden om, men det vi også skal forstå her, det er, at de også sammen eksisterer. På den måde, at det kan være et ritual, at du ser tv'et, men du ved jo ikke præcis, hvad du ser hver evig eneste gang, og der er en eller anden form for viden, som der skal komme i transmission, så der du kan få beskeden, mere eller mindre. Så den næste tekst, det er Medium Theory, som der også er skrevet af Marowitz. Begge tekster vi lige har, eller den her første tekst og den her tekst er begge to fra Marowitz. Så når vi snakker om Medium Theory, så kan man også snakke om The Medium is the Message, som jeg meget hurtigt snakket om, men jeg kunne ikke præcis huske, hvad det var, at det gik ud på. Men det var et eksempel, som det var, man normalt plejer at bruge, når man snakker om The Medium is the Message. Altså hvilket medie du bruger, kommer til at fremme dit budskab, kommer til at fremme dine seere. Det var Nixon og Kennedy election, altså valgkampagnen, hvor det var, at det var tydeligt at se, at Nixon han havde langt større publikum iblandt radioen, og Kennedy han havde langt større publikum i tv'et. Og Kennedy han endte jo så med at vinde, fordi at han blev fremstået mere som en ung hip, og man så ham også på tv'et, man kunne se hans ansigt, hvor at de fleste folk, der havde Nixon og hørte ham i radioen, opfatter ham måske på en anderledes måde, fordi der ikke var noget ansigt, der var ikke noget kropssprog, for eksempel. Så nogle af de karakteristika, der også er ved medier, det er den retning, som de er mod, hvor hurtigt det går, hvordan de kan fortolkes, og hvor mange der kan tilgå kommunikationen. Så vi også igen kunne se med Nixon og Kennedy, fordi der var generelt flere folk, der havde lyst til at se tv'et, men der var også mange andre folk, som det var, der så eller lyttede til radioen. Så generelt for den her tekst, så er der nogle specifikke og faste karakteristika for et enkelt medie eller en kommunikationstype. Og det han så kigger på, det er, hvordan disse karakteristika gør mediet fysisk, psykisk og socialt anderledes i forhold til andre medier, som der findes, eller bare generelt til face to face. Altså hvordan det er, at DR måske kan overbevise en om noget, hvor det er måske face to face, det ikke påvirker en på samme måde. Så Marowitz han sætter også spørgsmålstegn ved den måde, der bliver forsket i medierne på. Så i stedet for at kigge på opfattelsen af folk i medierne, så vil han hellere kigge på opfattelsen af medierne. Og den enkelte medies uforanderlige træk, og hvordan de skaber en social sammenhæng, det bliver så skelnet mellem mikroniveau og makroniveau. Så mikroniveau, det er, hvorfor man vælger et medie over et andet af kumulativt hensyn. Så hvorfor er det, jeg ringer til nogen, i stedet for at sende en besked, eller omvendt. Det her, der kigger vi bare på de enkelte sager, og enkelte situationer. Hvorimod på makroniveau, der kigger vi lidt mere i hvilken større effekt det har, at man bruger et medie fra et andet. Og hvordan det er, at valget kan bidrage til større sociale interaktioner, og hvordan strukturer så påvirkes. For eksempel så kunne der kunne en gravid kvinde poste et billede på Instagram af sin graviditet, måske i modsætning til at bare sende billedet til sin tætte. Så der kommer på en eller anden måde en social kultur, hvor det er, at man deler sin graviditet på internettet. Men når der vi så også kigger på de her makroniveauer, og hvilken større effekt det har, man bruger netop et medie, så tænkte Marowitz så, at han vil kigge på den historiske
kontekst for brug af medier og hvad det vil sige. Så vi kan se, at der har været 5 bølger i medie- og civilisationshistorien, og vi vil så komme igennem dem alle sammen. Dog er det vigtigt at sige, at han ikke har lavet det digital kultur. Det er efter hans tid. Så den første, det er orale kulturer, som var den allerførste, der opstod. Altså det var før vi overhovedet havde noget digitalt eller skrivebart. Altså det var en taleperiode. Og her der galt det altså om at kunne huske en del, fordi hvis du ikke kunne huske noget, så vil det måske forsvinde. Der er mange historiske ting, som vi aldrig nogensinde kommer til at vide, og aldrig nogensinde kommer til at finde ud af, fordi at de er gået tabt med tiden. Så her der galt det altså om at huske, og de kloge, det var jo dem, der kunne være omvandrende biblioteker. Vi kan jo for eksempel kigge på græske, igen som jeg også nævnte i den første præsentation, de her græske mytologier, hvordan de blev husket, hvordan Iliaden har den her rytmiske poesi, og de her takter, som der den følger. Dog så er det her også en meget lukket kultur. Man skal altså være en del af det, man skal kunne snakke samme sprog, man skal kunne omgås med de her folk, som der er herhenne. Det gjorde så også, at det er ikke en meget individuel periode, fordi at man har gruppen, og det er der, hvor man kan få al sin viden fra. Du kan ikke læse dig til noget, du kan ikke høre nogen andre holdninger. Den næste periode, som der så kom frem, det var den skriftlige kultur, cirka mange år før vores tidsregning. Og det gjorde så, at vi lige pludselig kunne kommunikere på distance, og man kunne sende noget til folk på tværs, og det hele blev bare sådan lidt mere tilgængeligt, og man behøvede ikke at være i de her stammegrupper, så det begyndte også at nedbryde. Så det var både med til at samle folk, men det var faktisk også med til at splitte folk, fordi der blev skabt 2 kulturer, dem som der følte sig forbundet, og så også dem som der følte sig uenige, og lige pludselig lærte, at der var forskellige holdninger. Så det havde både en forbundet natur, men også en splittende natur. Og i modsætning til de orale kulturer, så det her er ikke noget naturligt. Du lærer ikke bare at tale, eller du lærer ikke bare at læse. Det er noget, der kræver øvelse. Så der begyndte også at komme sådan lidt en kultur med social hierarki mellem lærte og ikke lærte. Fordi dem, der blev lærte, det var dem, der havde mulighed eller adgang til at læse, i modsætning til dem, der måske boede langt væk og ikke havde adgang til de samme papirer. Fordi selvom at man nu kunne kommunikere med distancer, så var der jo også en grænse, og det var ikke noget, der blev masseproduceret, fordi det var noget, man skrev i hånden. Så har vi også trykkulturen, og det der særligt ved trykkulturen, det var, at man nu kunne masseproducere en til en, som vi allerede har snakket lidt om, men det skaber så også flere nye kulturer og måder at se politik og religion og så videre på anderledes måder. Lige pludselig så kunne du også dele med andre lande, og man kunne lige pludselig også skabe en ny måde at se verden på ud fra andre kulturer, og ved at sprede det til andre kulturer. For eksempel nu når at før i tiden så var det kun meget sådan, du ved, kun få folk og sådan præster, der havde adgang til Bibelen. Men så på grund af det her trykkultur, så begyndte folk også med at kunne læse Bibelen og kunne fortolke Bibelen på sin egen måde. Dog så kom der også en større os mod dem, fordi lige pludselig så var de fattige, de havde måske ikke samme tilgængelighed eller muligheder for at kunne læse og lære at læse, og de var primært stadig orale, så de var stadig sådan lidt i den her orale kultur på en eller anden måde, hvor de rigtig lige pludselig kunne have nye perspektiver, nye lærte måder og politiske måder at se verden på, men det var ikke tilgængeligt for de fattige. Dog så kom der så også stadig mere individualisme, fordi nu kunne man vælge sin egen læring og det man gerne vil lære. Så er der også den globale og elektroniske. Det var ikke det, den hed i den der tidslinje lige før, men det er den næste, hvor det er, at man lige pludselig nu kan på tværs af tid og sted få information, både via radio og tv, og det kan så komme til en, uanset hvorhen i verden man er. Man behøver ikke at være i en butik for at kunne få sin avis, eller hvad end
Nu kan man se det derhjemme, man kan se hvad som helst derhjemme, og lige pludselig kan du også snakke med folk overalt, uanset køn, alder og klasse. Men der begynder også at komme lidt mere af de samme karakteristika som det orale samfund, fordi at lige pludselig så kan du også ringe i telefon, du kan også snakke med folk. Og medier de kommer så også med til at kunne sætte sociale grænser. For eksempel så kan de sætte ens sengetid. Lad os sige at ens barn skal i seng efter der program er slut. Så er der også digital kultur, som der ikke er blevet taget højde for. Men hvis man nu selv skulle komme med nogle karakteristika for den digitale kultur, så kan man meget hurtigt snakke om, at lige pludselig skal det være hurtigere, der skal være mere, der er også endnu flere fællesskaber, og selve kommunikationen er også blevet meget mere asynkron, fordi du lige pludselig kan sende e-mails, du kan sende beskeder, du kan sende alt muligt, og så kan folk bare svare, når det passer dem bedst. Nu vil jeg så også gerne lige hurtigt perspektivere til noget af det, vi allerede har haft om med Jensen og Helles teorier i forhold til medium theory. Det var så dem, der også snakkede om synkron og asynkron, og en til mange og en til en osv. Så hvis vi bare kigger på det orale, så var det jo kun synkron. Du skal jo være der, for du kan høre det. Det var din stamme, som det var, der snakkede sammen. Og det var der, hvor du fik din viden fra. Med skriftlig kultur blev det mere muligt også at kunne få noget asynkron viden, som der så også førte til, at folk de mere kunne læse og få deres egen viden. Det her, det var så i det trykte. Jeg har så lige skippet skriftligt, men det er cirka det samme. Og så elektronisk, det er så, at synkron er adskilt i tid og rum, hvor det var, at i det orale, der skulle det jo være, det var ikke adskilt i tid og rum, det var adskilt i rum faktisk. Men selvom trykte det også var meget mere asynkron, så er elektronisk endnu mere asynkron. Så er der også de her rolletriader. Så når der vi snakker om de her rolletriader, som der Meyerowitz snakkede om i hans medium theory, så er der hvilke roller man får igennem kulturen, og hvordan kulturen så påvirker de her roller. Og der findes for eksempel den her gruppeidentitet i forhold til kulturen og rollerne. Så gruppeidentitet det er, hvad man er. Og det var sådan et tilhørsforhold. Og socialisering det er så, hvad man kan blive. For eksempel så kan du gå fra voksen til barn, til forældre, til farfar eller bedsteforældre, eller hvad det var. Og der er så også det her hierarki med autoritet, altså dem, der er helt øverst. De her tre kategorier ligner ikke hinanden, men fungerer typisk i flere eller alle kategorier. Altså det jeg prøvede at skrive, det var at de ikke er separate, og man kan godt findes i flere kategorier, så du kan godt både have et tilhørsforhold, og forældre de kan jo også have en autoritet over et barn for eksempel. Så lad os prøve at se, hvordan det var, at de orale og rolletræderne de hang sammen. På det her tidspunkt var alle forholdsvis lige. På det her tidspunkt der var kønnet forholdsvis lige, hvis man kan sige det overhovedet. Og børn de skulle også arbejde. De var ikke nødsaget til skole eller noget, fordi der generelt ikke var noget skole eller bøger på samme måde. Og her der ser man jo så, at jo ældre man er, desto klogere er man, fordi at man så folk, der var gamle som vise, fordi at de havde meget mere hukommelse, eller meget mere at kunne huske. Og det er jo så igen det her med det her omvandrende bibliotek, som der så fandtes på det her tidspunkt. I forhold til det skriftlige, så kom der også et klart split. Lige pludselig så var det lærte mod ulærte folk. Og kirken og eliten var stadig øverst, fordi de var lærte og kunne læse og kunne på en eller anden måde så fremføre et hierarki, et klassesamfund på en vis måde. Og det var så også aldersopdelt nu, med at der var klassetrin i skolen for eksempel, nu når der begyndte at komme mere skole i form af skriftlig kultur. Og i stedet for det orale, som der var forholdsvis lige, så begynder der at komme mere kønsfordeling, hvor det så igen ikke er lige. Og som jeg allerede har nævnt, stor klasseopdeling eller gruppeopdeling. Nu var det lærte, ulærte, studerende, psykiske syge osv. Alle folk kom lige pludselig i en gruppe, givet deres viden. I forhold til elektroniske
og rolletræderen. Så nu er der kommet mere lighed på det her tidspunkt, og der er adgang til samme indhold. Der er stadig noget hierarki med hvem der ved mere, og hvem der har adgang til de her informationer. Men på samme tidspunkt er der også mere demokrati i den generelle verden på det her tidspunkt. Så igen, der var der ikke noget som helst med den digitale verden, så det er lidt noget, jeg selv har opfundet. Nu kan vi se, at der begynder at komme meget mere diskurs om lighed i sig blandt MeToo-sagerne, som der også igen fremmer den her lighed, som der vi ønsker i samfundet. Der kommer så også en form for autoritet eller hierarki med, at nogle apps, der skal du have en specifik alder, for at du overhovedet kan komme ind på dem, måske 13 plus osv. Og der findes også nogle andre former for hierarkier. Der er administratorer på Facebook-grupper osv., som der kan slette dig og fjerne dig osv. Så kommer vi også lige hurtigt ind på determinisme. Determinisme, det skal kunne forstås som, var det medierne, der gjorde det? Og der kan vi kigge på en kausalitet. Så når A sker, så sker B også. For eksempel, hvis du tænder en computer. Hvis du trykker på tændknappen, så tænder computeren mere eller mindre. Så er der også de her mulighedsbetingelser. Når A sker, skaber det mulighed, eller muliggør det også B og C. For eksempel, hvis du opfinder en chip, så kan du lave en computer, og du kan så tænde computeren, og den bliver så tændt, og så videre. Nu når vi også snakker lidt om computer, så er det også vigtigt at måske kigge på, hvordan computeren overhovedet startede. Og man kan i hvert fald takke Alan Turing for det teoretiske fundament for den moderne computer. Han har været med til at lave de her operationer og algoritmer, for at computeren har kunne starte. Og først så var det jo bare en masse etter og nuller, eller i'er og o'er i det her tilfælde, men etter og nuller, som der så skabte en sekvens, hvor det var, man så kunne udregne. Der også var med til at kunne få England til eller Storbritannien til at kunne finde ud af Tysklands kryptiske koder. Den tredje tekst, vi skal snakke om, og det bliver meget kort, det er Dynabook af Kay og Goldberg. Så det, der er særligt ved den her Dynabook, som vi har en lille skitse af ved siden af, det var noget af det første elektronik, som der egentlig begyndte at blive sådan meget personligt. Og de her medier, de fordrer så kommunikation mellem mennesker og med sig selv. Du kan lige pludselig skabe dine egne medier, og du kan se andre folks medier. Og de her medier, de simulerer så idéer, og er karakteriseret af, hvordan budskaber interageres og forandres og opleves gennem mediet. Og generelt computer som medie, så er det et metamedie, fordi at det er et medie til medier, hvis det giver mening. Altså det indkapsler alle andre medier. Det var også et aktivt medie, fordi at der var feedback, og der var du kunne interagere med den og trykke på den, og der ville være svar, og det var også folk, der hele tiden blev med at forbedre den. Og så kommer der også programmerbare medier, fordi det også er mulighed for at kunne ændre det, både i repræsentation og i formen, altså hvordan det er, at mediet ser ud på skærmen. Så det her, det er sådan med den her røde cirkel af, hvordan den her Dynabook ser ud. Og vi kan allerede se, hvordan den allerede bærer præg af en tidlig computer, hvor den har det her lille tastatur og en skærm, som vi også ser på computer. Det er en MacBook fra 80'erne, eller som hvad de hedder. Og så er der også i dag vores kære iPhones, et lidt ældre billede, men hvordan den også bærer præg af, at den har en skærm, og så nu er det så uden tastatur der, som der bare kan komme automatisk frem. Det næste vi skal snakke om, det er periodisering af internettet. Og generelt så er der to faser, som der vi kigger på. Dengang at internettet det kun var med militær holdning, eller militært brug, og så da det begyndte at blive mere kommercielt og tilgængeligt til den normale person. Så fase 1, internettet kom generelt i den kolde krig, da man gerne ville kunne kommunikere, uden at det skulle være afhængigt af et punkt, et sted. Altså man ville gerne kunne sende måske beskeder, imens der var nogen, der var på flyve eller sådan noget, og man ikke skulle være afhængig af, at det skulle være et brev, der skulle sendes, hvor det ville tage tid. Det næste vi så ser, det her ARPANET,
som også var motiveret af, at man lige pludselig nu med det her internet også kunne dele viden og ressourcer. Dog var det ikke muligt på det her tidspunkt, da det var et meget lukket medie det her. Og det militære internet, det begyndte så at skabe flere lokale netværk og flere typer af netværk, alt givet den situation, som det var, at man befandt sig i. Og så til sidst så begyndte det så at slutte af med, at det militære internet, det så begyndte at blive mere civilt, som der så får os til fase 2. Og lige pludselig så kunne den generelle person og private selskaber, det var først bare private selskaber, kunne få adgang til internettet via en ISP. Og så senere har han så begyndt World Wide Web, det I kender fra www. Det begyndte så også at blive implementeret på det her tidspunkt, så det var, at den generelle borger også skulle have adgang til internettet. Så havde vi også noget af det første internet, som der var det her Web 1.0, som der var en envejskommunikation og kun tekstbaseret, så der var ikke nogen billeder eller nogen måder at kunne komme videre på nogle andre sider eller noget. Det var meget begrænset på det her tidspunkt. Og så begynder der så også at komme de her .com-bobler, som gjorde, at infrastrukturen blev hurtigere til internettet, og det generelt bare blev mere tilgængeligt både med World Wide Web og .com. Så begyndte der så også at komme Web 2.0, som der ikke var særlig længe. Og her der begynder man at kunne få mere adgang til viden, til søgning og filtrering, og nu begynder brugere selv at skabe deres helt eget indhold, så det begynder lige pludselig bare at kunne blive lidt anarkistisk på en måde, men det vil vi komme tilbage til senere. Og det der så også karakteriserer Web 2.0, det er også den her konstante udvikling og dynamisk indhold, som kunne ændres. Man kan altid ændre det, der er på en side, det er ikke fastlagt. Du kan gå ind og omprogrammere din side. Så i dag, hvis vi skal snakke om de nyere udviklinger, altså i 2025, så nu har folk adgang til mobiler, og det er generelt meget lettere at kunne skrive, og det har så også skabt en del frygter i forhold til overvågning, om man bliver overvåget, og nu skal man sige ja til, om de gerne vil samle data, og sige ja til cookies og sådan nogle ting. Og der er generelt de her tech-giganter som Facebook, som der gerne vil have den her viden og alle de her dataer. Så er det også begyndt at kunne blive meget lettere, når der er så meget på internettet, så er det også lettere at kunne stjæle penge fra internettet, stjæle vigtige dokumentationer fra regeringen. Og så er der også balkanisering, hvilket er et ret sjovt begreb, fordi det sådan handler lidt mere om, at alle folk lidt er i krig med hinanden på en måde. Og så er der så også de her brugsmønstre, hvor det er, at man lige pludselig vil have adgang til så meget viden og information og så videre på én gang. Så lige pludselig så er internettet blevet et sted for masse underholdning. Ja, det var min yderst lange video den her gang. Så hvis vi skal kigge tilbage på det vi har snakket om, så har vi snakket om Meyerowitz' tanker og forholdet mellem historisk epokes medier og dens kultur. Og så er vi også kommet med nogle eksempler på den historiske udvikling og nogle få eksempler fra nutiden, mens vi også har snakket om de her tekster, samt de også lige har perspektiveret til nogle andre tekster. Næste video, som det er, kommer til at lave, kommer nok til at handle om encoding og decoding, samt nogle anvendelser. Ellers så bliver det måske affordance, men det må vi se på til dengang.